that good love. Har I ikke hørt den? Nej. Ariana Grande. Jo, den nye. Nej. Next. Thank you, next. Thank you, next. Skal jeg smøge mit arm op? Det er meget vigtigt. Eller ser jeg for hvid ud i forhold til den der fjæs? Okay. Er jeg blevet højere siden sidst? Eller er du blevet lavere? Hvad fanden sker der? Udover Natalie og Rasmus... Hvad er der? 285 sekunder. Emilie Nicolaj og Kasper Josefine. Velkommen tilbage til Love Island Studio. Der er altså noget af et firkantsdrama lige i øjeblikket mellem Emilie, Nicolaj, Rasmus. Nej, det var ikke Rasmus. Der er så mange navne. Hvad hedder de? Kasper og Josefine. Prøv lige igen. Fuck me! Velkommen tilbage. Velkommen. Vi sender live fra Næstved. Det er sjovt. Nej, jeg siger bare noget. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. You're like a talent. Der er jo noget af det firkantsdrama lige i øjeblikket. Det er Emilie og... Ej, undskyld, venner. Undskyld. Jeg har en sygdom på hjernen, mand. Ja, nej. Emilie og Nicolaj. Kan du ikke sige det for Emilie, mig, Emilie, Nicolaj, Natalie og Rasmus. Ja. Nej. Fine og Kasper. Emilie, Nicolaj. Vi finder to nye værter. Og Nicolaj har givet udtryk for Justus. Kasper, ej. Fuck mig i hovedet med en stor fed. Hey, undskyld. Ej, undskyld, venner. Hør ikke, hvad jeg har. Det er fordi, Rasmus er kommet ind under min. Jeg bliver Rasmus. Rasmus! Don't be sorry. Men det er jo ikke helt slut for Emilie, fordi hun synes jo rent faktisk, at... Rasmus! De der navne. Ja. Deltager 1 og deltager 3. Kan vi bare... Jo, I'm starting to go cray-cray. Ved du hvad, vi mangler? Vi mangler nogle nye deltager. You're right. Kom nu. Nu bliver det sådan lidt... Du ved, nu går vi i ringen. Men jeg synes også, at verden er sød. Og så det bliver bare sådan lidt underligt, ikke? Ej, Lisbeth, hun er da lige lidt for gammel. Han er en træs... Han er så... Træsakak. Kok. Hvad vil du sige? Jeg skulle sige interesseret. Det kan jeg nok heller ikke sige. Shit, fuck, piss. Ja. Jeg er ikke god til det her i dag. Det var simpelthen... Jeg var ikke klar, men lidt. Det var simpelthen tirsdagens afsnit. Twerking on the island. And here in studio, found love. What are we gonna do? Oh my god, with kan vi prøve at gøre det igen? Det var fucking mærkeligt, det der. Oh my god! Ej, vi kigger også ned på skærmen. Honey, it's a wrap. Det var sgu da meget godt. Eller hvad? Ikke?